Ja. Nur mange V-Bucks har du, mor? Næsten 600. Ja. Hvad med hvis du giver mig Botas-straps, så giver jeg dig et eller andet? Botas-straps? Hvad er det for en? Den er pickaxe. Den er fucking fed. Nej. Jeg køber bare den her. Lol, vi danser den på samtidig, Viggo. Med Magnus'. Jeg vil fucking gerne have den der Botas-straps. Nej, men den har jeg altså ikke. Du har den. Jeg har ikke skid. Jo, du har den der. Nå ja, den har jeg. Men hvad hedder min streaming? Noah, er dig og Vic tager styrer jo egentlig godt stadigvæk. Hvad for noget? Dig og Viggo, var I ikke ordentligt gode til duo? Meget mange så bedre. Er det ikke længe siden, du har spillet duo med ham? Jo, han gider jo aldrig spille det her. Det synes jeg er dumt, når han har brugt penge på det. Han har brugt flere penge end mig, næsten. Alle tror, du har brugt mange penge, Magnus Smidt, det har du ikke. Jeg har brugt mange. Okay, der er ikke nogen inde på min live. Vi kan lige sende det der til... Ja, ind på Snapchat. Altså, min streamer kan godt høre mig, ikke? Det håber jeg. Vi kan gå ind på Snapchat og gå ind på Noras livestream. Ja, Nora Jensen. Den er pickaxe. Nej. Jeg skal købe til. Jeg skal se hans stream. Nå. Nej, nej, det er blevet til at lande landet læsen. Der er ikke noget lyd. Lol. Ja, Magnus. Har været over alt. Lad os tro, jeg havde 321 i det. Ja, lad os tro, jeg havde 3. 303. Noah, har dig og Magnus fået mange wins? Vi får 100. Hvis... Hej, hej. Hvor mange har I fået træk? Nu er der mig nu. Hvad? Ja, det er sådan klokken 12. Udenfor og spise middagsmad og lidt shit. Ja, jeg lander der på et eller andet. En pump og en tactical. Magnus. Jamen, det crashede. Hvad skete der med Magnus? Magnus har spillet crash. Nu er. Magnus har spillet Crash. Hvad? Det er dejligt, hva'? Kunne man ikke have gjort sådan til... Bare sådan, at vi kan tage et Weeble? Nå, nu skal vi have sådan en point. Der er nogen over på kagen. Og de har ikke... Jeg tror, de er dårlige. Jeg tror, de skal have en reboot. Nu er han oppe der mig. Ja.
her. Bare lad være med at pushe ham. Kom med til mig. Yes. Jeg når aldrig derop. Ja, hvad siger du? Jeg når aldrig op på 300 point. Nej, det ved jeg godt. Victor, har du egentlig follow? Boop. Nej, jeg er. Ja. Ham der, han rammer jo bare sindssygt. What? Prøv at se! Prøv at tage det low alligevel. Ham der, han var 6 HP. 6 HP tilbage. Woo! Der er lidt også det spil question, Magnus. Hvordan skriver man til st- Der er 2 timer. To timer til. Det var der ikke. Nu er hvordan står man? Så hvordan stager man til stream? S-T-E-R-A-N. Altså S-T-E-R-A-M. Okay, drenge, vi skal lande et sted, hvor der ikke lander folk. Hvad med fodboldbanen? Hvad hedder min screen egentlig? Livescreen fra Nord Garden. Hvad hedder den? Jamen det gør jeg. Skal jeg gøre det? Jeg er 20. Det skal du helst ikke vise, så du skal lige skifte skærmindstillinger. Fordi du kommer til at vise nogle koder og sådan noget, så folk kan logge ind på din YouTube. Du er på knussen. Og så, nej, jeg er på kling. Edit. Du er på flexi som en nord. Og så lige fjern det der. Du er på knussen. Hvad? I'm just gonna send it. Remove. Yes. Man. I see it, dude. I see it. You took it like a man. Now I look like a fucking idiot. Vi er gode sluk det, eller til at høre sådan en brune i. Jeg slukker den nok, så tryk den lidt. Ja, vent lige. Hvad gør jeg så? Trykker...
Og så eller tryk L. Eller tryk L. Alle ændringer bliver sådan, du kan bare... Nå, hvor mange har du fået ind? Det er altså bare mørk skærm. Nej, det er ikke. Det er altså bare mørk skærm. Mikko. Mikko, sluk det. Eller bare skru ned for det så. Mikko. Skal vi lave en deal? Nu er de skrev, hvorfor, Victor G, han skrev, hvorfor spammer Victor din stream på Snap? Fordi I sagde, jeg skulle gøre det. I sagde, jeg skulle gøre. Nej, du måtte gerne sige det. Det var jeg, der sagde, jeg skulle gøre det. Nej, du måtte gerne. Nå, Victor, hvad langt er det med serveren? God edX, Nøj. Hey, nu jeg kommer over på siden, når jeg gør det. Hvad er fodboldbanen, dreng? Hvad? Fodbold! Han ser server er færdig lige om lidt nu. Nice. Ja, kan du så ikke bare sidde her, fordi... Skal jeg sidde og læse op? Jeg vil gerne læse lidt i stedet. Vil du være mod, vil du være med mod ind på min stream? Viggo, ja, det kan jeg godt. Viggo, vil du også? Den anden. Altså, Jule. Jeg tager Ej, jeg tager tanken. Jeg lander bedre hertil. Viggo, glæd dig til endgame. Og Victor K. Ja? Når jeg siger Victor til dig, ikke? Så er det dig, men når det er Viggo, så er det den anden, okay? Kan du ikke bare køre det, ja? Ja, præcis. Åh. Hvad? Ja, det gør jeg også nogle gange. Det mig selv. Jeg har ikke en fede shotgun i den her lorte shotgun her, som du har. Hvad siger, hvad du har? Åh, hvor du ligger, mand. Du får mod nu. Jeg kan godt mærke, at du vil have det, der, den her var. Ja, ved man. What, det giver meget match, det her. Hvad er vi inde i zonen endda? Hvad laver du nu? Ikke noget. Hvad laver du? Jamen, du var bare lige inde på noget med din computer derinde. Nå, jeg var inde på streamet. Så det er det, jeg streamer med. Synes du, det kører godt egentlig? Ja, den kører fint.
Husk at være klar på dem, der kommer ned fra bjerget. Var der nogen deroppe, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Er der... Der er noget, men... Jeg altså, hvis Victor G, han er stadig her, så kan han måske være med. Du har ikke snipe, sku, har du det? Nej. Har du nogen? Hvad? Jeg vil gerne have, hvis det er. Var der nogen, eller hvad? Nej, jeg spurgte bare om snipe, sku. Jeg er fuld sten. Ja, ja. Hvor mange ærebulls har I? Nu er okay. Nu kan, kan jeg få lidt ære, sku. Jeg har kun 48. Hvor mange har du flere end mig? Magnus, hvor mange har du? Hvor mange skud havde, hvor mange havde Magnus? Ja, okay. Nu er du høj. Og kæft, du har mange i magasinet, hvis det var. Så jeg tænkte lige, hold da kæft. Det er min farmer. Jeg holder medkits. Jeg skal lige få den her controller væk. Jeg spiller controller nu, drenge, hvis du er her. Ah, nej. Det er du gør, prøv at kigge på streamen. Det kan jeg ikke se. Jo, du gør faktisk. Ej, nu er jeg. Jeg spiller på controller nu. Så siger vi det, jeg kan se det på din stream, du ikke gør. Jeg ikke gør. Chef, lad os se her, boys. Ja, kast sprøjt lidt på mig. Ja, men det, vi ender lige på... Nogen, der vil have minigun. Nu er du skal sprøjt på mig. Hvor mange shotgun-skud har du? Hvad er med shotgun-skud? Jeg har kun 20. Okay, jeg har kun 14. Krabber du? Det popper! Jeg har dem. Kom herop. Ja, 3, nå, du 2, 1. Her, Magnus. Ja, den droppede jeg. Ja, ja, ja. Der, der ligger nogle flere der. Ikke for mig, fordi at, jeg har ikke så mange shotgun-skud eller snipe-skud. Nej, du bruger den, det er fint. Hov. Den er god til endgame, den der. Øj, må jeg gerne få shotgun-skudene til den der? Ja, præcis, men må jeg gerne få skudene? Jo, du har! Så har, så har vi lige mange. Der. Flere chucks. Nej. Bare kun pop en. Eller bare pop den, så de sender til mig. Åh, oh, let's go. Jeg kan godt holde dem. Der er en til bunden okay. Her. Åh, den vil jeg gerne have. Tager du ikke nogen AR, man? Det er dumt, det der. Og man, så tjek, du skal ikke have alle de der våben der. Så har jeg ikke de der specifikke, hvad fanden det hedder. Den er de fucking sindssyge late game, ja. Er der nogen, der har skrevet i chat? Butthin.
først ind skriver hey. Hvad så? Ja, jeg ved ikke helt, hvem det er, men... Du må gerne smide, du må også gerne smide til follow, hvis du har lyst. Så... Og hvis du er fort, så... Ja, så kan du bare add nu. Ja, det er nemlig alle. Hvad fik du? Var det droppet, eller? Var det drop? Der er ikke nogen. Jo. Hvad skulle det? Det er ærgerligt, at jeg ikke har to monsters lige nu, fordi... Jeg har fint nok skud nu. Hvor mange shotguns du har? Åh, oh, fuck, jeg fik et shot, boys. Kom med. En ramt 40. Fuck, jeg lagger der. Jeg lagger altså virkelig meget nu. What? Jeg gik igennem min væg? Hvad? Hvad er chancen? Fik I ham? Okay, nej, han er så low! Bag dig. Du kan ikke få mit kort, vel? De kommer. Derovre. Altså, jeg bliver altså lidt... Nå, Zone kommer også nu. Kan du måske få vores kort? Nej, jeg kan sgu heller ikke gøre noget. Hvor mange er det egentlig i familien nu? Kun én, tror jeg. LOL. Jamen hvad så allesammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi endnu en gang på skattejagt, og jeg har taget Tordenskjold med. Yeah, woo, jeg er så klar, man. Vi er så bare på skattejagt. Fuck, han har mange subs. Ja. Ham der Bunty. Hvad sagde du, Bunty? Hvor sendte du den her en med hende, Måns? Hvad for en? Hvad har du torden? Så nu... Nu har jeg slukket... Nu har jeg slukket min telefon, så... Kan jeg ikke læse din her? Nej, så læser jeg dem. Yes. Nu skal I tryhard, og jeg har prøvet tryhard. Jeg kan ikke finde noget tryhard. Jeg ved ikke engang sådan. Vi laver Stone Wars, hvis I vil være med til det. Så... Bare skriv, hvad I hedder, så skal jeg nok adde jer. Eller ikke bare adde mig. Mm-mm.
Mikko, ser du mail med? Nej. Hey, når der er Bonti, ser du stadigvæk med? Vi har hit those! Ham der bot. Hvorfor fanden hedder vores overgang i sjæle af gurker og bøffer? Flikker. Hvad skal vi spille? Jeg lige min Kan vi ikke Der er sgu da 3 december med lige nu. Det er sgu da okay. Prøv at se, jeg har ingen subs. Nora, når er det Nora? Hvad så Nora? Det Nora, du kan bare lige smide follow, hvis du har lyst. Kan vi ikke spille noget parkour eller eller andet pis? Det skal vi fucking ikke, mand. Bare fordi I er dårlige. Nora L. Jeg bare Nora Larsen. Nej. Nej, det er lige god. Nora, er det ikke dig, der hedder Lykkebro? Er det ikke dig? Tak for kælden, Magnus. Det betyder meget. Ej, det er det her lortemap egentlig. Ej, du er lige så dårlig nu som mig. Jeg er dårligere. Og vi skal ind i zonen, det er rigtigt. Magnus en laser. Jeg havde nok heller ikke gjort det op, jo. Magnus popper ikke shield. Det kunne jeg godt have fortalt dig. Det ser de fleste. Jeg er masser. Jeg tror, jeg shielder det hele. Kom igen, Magnus. Hallo, Bonti, ser du stadig med? Wait, what? Der er en, der joinede. Hvad fuck er det der? Hvad fuck er det, der har det der skin på? Victor, nej, der var sådan et... Victor, er det dig, der har? Victor, hvad fanden skal han have? Du
Du har sådan et mærkeligt skin på for mig. Eller det der Marvel skin. Jeg spiller med Magnus og VTK. Det er dig. Lad være med begge to gå efter mig, I er klamme nu. Det gør jeg sgu heller ikke. Jeg går sgu da efter Magnus. Ja, vi skal. Prøv lige at tænke dig lidt om. Åh! Hvad snakker du om nu? Jeg er fucking grim. Hvad fanden står jeg siger? Mor, nu skal Magnus dø! I begge skal dø. Hvorfor? Jeg har da været en god pige. Hvor er den gode pige så henne? Dræb Magnus, han er grim. Magnus er 9 HP! Han prøver på at sløbe. Han har det der skæld på mig, altså. Eller så er der han det der andet på. Hva? Det gør jeg sgu da. Der er ikke, man kan ikke få andet. Og så... og combat. Lad være med at læse mig i luften, nej! Jo! Hvorfor har du sniper? Jeg er altid. Ja, præcis, det har jeg ikke. Fucking unfair. Tag mit loot nu. Jeg har ikke engang godt loot, så. Hvorfor går han overhovedet efter det? Fuck, hvor unfair. Jeg kan jo godt lide det her map. Fuck, det var dårligt det der.
Kan jeg ikke engang finde at læse med den, kan du det? Han er god. Nej! Hvor lov var han? 50 åbning. Din fucking kælling, Magnus. Magnus. Nå, så er du heldig, man. Magnus, der er jeg. Jeg fik combat. Og du får combat 2 gange streg, man. Jeg tror kun, der er en, der kan få det. Fucking store og fede Nora! Jeg fik en combat igen. Jeg har kun fået combat. Okay, godt du ikke har sniper. Jeg skal bare lige se om du har sniper, for så er jeg pludselig der. Au. Hej, hvad dårlig, dreng. Ja, jeg ved det. Ho. Hvor er du henne, Magnus? Nå, du er dernede. Lad være i timer, fede røvhuller! Det er ingen skid, hvorfor gør vi det? Jeg kan sgu da ikke fighte, når zonen er her. Jeg skrider. Vi ses.
tager bare lidt Ja, det der er lidt dumt, marker. Hvad er dumt? Jeg kan ikke se en skid for det der vand. Jeg har tabt den her. Altså selvfølgelig, hvis du ikke noget fall damage. Hva? Så er jeg ikke med Mads. Fuck Magnus. Han kan ikke finde ud af at sidde der på den der high ground. Det er ikke kommet ned og fight. Han sidder bare på high ground. Du kan ikke finde ud af at fight. Hva? Hvad mener du? Jeg har ikke jeg sagde det. Nej, jeg fik tag. Jeg har ikke fået. Hvem er det der? Ej, du har ikke smidt den der bue der. Ja. Fyr det på ham. Han er flip. Hvordan rammer du det der? Ja. Ja! Godt, Mikko. Op dem ind til shield! Han er ved noget! Mit aim er lort. vi vil spille. Du kan bare joine vores ting. Hvem? Hva? Hva? Nå, du kan bare joine. Hvem er det nu? Hvem er det? Ja, kom bad. Magnus, har du også fået combat? Jeg har ikke engang fået nogen combat endnu, drenge! Så jeg tænker, jeg ikke lige dræber mig. Men jeg må godt dræbe jer. Du har en combat, hva'? Lille en altså. Magnus er 127 liv. Du sagde noget var 10 HP var sidst. Okay, gun. Magnus er 105. 132. Han tager shield. Han er 19. Nå? Det fik du så ikke lov til mig.
så er der tre, der ser med lige nu. Altså, alle dem, som har skrevet med, prøv at skrive noget i chatten. How do you know it? Let's go! Men jeg har ikke engang nogen ære nu. Fandt jeg over. Du har ikke mange skud. Ja, den er godt. Øj, nej. Det tæt, du er under. Om der er en, der vil 2v2, så kan dig og Magnus bare gøre det mod ham. Ja, ja. Ikke en i min chat, der skriver. Ja, det der er en på min PlayStation, der skriver, at jeg tog en. Der er en, der skrev 2v2. Så skrev jeg bare, ja. Og så er det bare jeg to, der spiller, okay? Ja, det er fandme jord. Vi tager lige den her, okay? Snakker du med ham lige nu, eller hvad? Nej, han skrev over PlayStation. Så skriver jeg bare join. Okay, det var ikke det. Ja. Nej! Aldrig stole på sådan nogen der, mand. Så er man fandme også dum. Hvad hedder de da? Hvor gik Magnus hen? Kan jeg klar? Nu er du meget nord mod hinanden. Færdig. Jeg er lortet løb. Det er sikkert. Tag dem her, Mikkel. Smag de her godt. Smag de godt. Oh! Oh! Let's go! We had those!
leaper vi. Vi går bare back to hop. Jamen, jeg sagde det var, om nogle af mine venner, der gerne ville 2v2, ja, så sagde jeg, nej, vi gider ikke. Viggo, skal vi så lige gøre det? Skal vi 2v mod Magnus, mig og Noah? Hvad hvis jeg spiller på tastatur og mus, så er det før. Jamen, jeg gider ikke spille med dem, jeg ved ikke engang, hvem det er. Kan vi ikke? Nej, du er en eller anden PlayStation-gruppe, jeg har. Så skal jo, at nogen der vil 2v2, så skal jeg, ja, jeg ved ikke engang, hvem det er. De taler sikkert ikke engang dansk, Skriv de dansk. Nej. Nej, men så er vi ikke dansk. Mig og Nora mod Magnus, jeg spiller på tastatur og mus. Hvad skal I, Nora? Vi lever bare. Okay, vi lever. Skal vi så spille noget squat eller hvad? Bare drenge. Er I måske med på squat, hvis der? Bare noget. Nå, vi går lige ind og spiller lidt Rocket. Okay. Min due makker. Så skal du være med. Ej, der er sådan en, som bare... Ej, sådan. Nå. Har du åbnet det? Ja, det skal være åben. Nej. Du har allerede haft det åben. Magnus, er du klar? Not the way. Nå, bare join mig. Han ringer sikkert til mig på Disney nu. Ja. Jo. Jeg streamer lige nu, så. Hallo? Jeg streamer lige nu. Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder bare Nora Jensen. Jeg har lige startet YouTube-kanalen. Nå, YouTube? Jeg tror, du var på Twitch. Ikke lige nu. Jeg startede på YouTube, for det var lidt nemmere. Okay, men nu er det fordi Shadow, han har jo joined en stor organisation i øret. Ja. Og han siger, at hvis vi vil, så vi får mulighed for at join. Lol. Han er holdstyre, altså noget inden for Rocket League. Lol. Hvad hedder det? Så spørg, det ved jeg ikke. Jeg har ikke fået et navn på det endnu. Men han siger, at der, de har nogle holdtræer, og de har en giveaway på 5 holdtræer lige nu, så der er 5, der kan vinde. Det er ligesom, du ved ligesom, hvis du tager en sports t-shirt på, det er sådan rigtig ja, sådan... Ja, jeg har sådan en CSGO, jeg har den ja. For et hold. Ja. Men en af mine venner, han skal være med, hvis vi skal spille, okay? Han er også rocket. Ja. Ja, jeg har traded med en, der er champ 1, som jeg sidder og spiller nogle gange i top 2 make-up. Jeg har fået den der 20xx. Fuck, hvor lækkert. Ja, jeg traded så bare mainframe for det, men jeg tænkte, jeg skal have 20xx. Ja, mainframe kan du så nemt finde igen.
Ja, Stone Axe er ikke lige så nem. Nej, det er også derfor, jeg bare tænkte, hvad fanden skal du have for den? Fordi jeg vil give kassen for sådan en. Hvor meget går sådan en for? Skal jeg lige kigge? Ja. Lige to sekunder. Jeg tror, vi er vel tæt på 20 keys, vel? Jeg er skyde på. Punktum insider. Hvor fanden har vi 20xx'en der? Ja, okay, den går for det samme. Den går for de der 15 keys. Ja, det gør din mainframe også jo. Ja. Så er det fint at trade. Men okay. Hvis vi skal vælge, så går mainframe altså kun ned for 13 nu. Ja, men... Den er svær at få. Er en god din marker? Ja, fint nok. Altså, han er ikke lige den bedste. Jeg prøver lige hurtigt at create den nye bil, så vi kan se. Nej, han er... Han spiller på tastatur og mus. Jamen, jeg dømmer ikke nogen. Nej. Men han er god til CS. Det er han. Jeg spiller bare ikke CS. Nej. Hvor er det så sygt ud, det? Tag der nogen hjul på? Cristiano hjul. Jeg snakker med ham lige nu ind på Dis. Kan du lige vente med at søge? Ja. Magnus, vent lige med at søge. Gå lige... Hvad er det, vi skal spille? Bare lige en... Ja, bare lige normal. Men hvad er en normal? Bare lige en casual. Ja, jeg bare lige starte ud på en casual, det kunne være fint. Jamen, ja. så bare begynde at rulle, så skal jeg nok være klar. Bare kør. Jeg skal nok være klar. Hvad sagde du? Jo, må jeg gerne komme med ind i callet? Ja, jeg sagtens. Har du fået det bedre? Med mig? Det var bare noget træthed, og så er det på grund af varme. Nord. Ja. Det var bare det. Den har jeg ikke, den der. Ej, men det er fint. Det er bare cashen. Jo. Du skal nok lige mute en af os. Fordi, eller... Kan du godt høre dobbelt? Ja. Ja, præcis. Du kører bare ind. Eller, nej, jeg kører bare, fordi du... Eller Martin har mødt sin mic. Hvad? Martin har mødt sin mic, så. Altså, jeg har mødt Nora. Nej, det skal du ikke. Eller, det er simpelthen til. Nu kan du høre os begge to, kan du ikke? Nora på lige senere. Hej. Ja, kan godt høre ham. Kom igen. Du har. Ja. Jeg har lige siddet og set film i noget tid, så jeg ikke ved online. Han er ikke noget busser der. Jeg holder den bare op. Nice. Jeg har den her. Kør den op igen. Ja, det klæder ned. Jeg har. Ja, jeg må gerne være målmand, hvis det er. Så jeg pusher mig og trashler bare. Jeg har den. Jeg fik boostet. Jeg skød den bare lidt tilbage. Lav lige et backpass. Har du mig, så lad os skal jeg tage den? Jeg har den. Til en. Nice. 5-0. Hvad? Det er sagtens. Ja. Ja. Og jeg har den der. Nope. Jeg vil altså køre tilbage for den. Tror du ikke, det er en bug? Der er tre, der ser med, Magnus. Der er to, der ser lige nu. Og jeg har kun tre abonnenter. Twitch er egentlig ikke lidt bedre?
Altså, der skal meget mere til for at få det op at køre. Altså, du skal have et bestemt streamingprogram. Altså, YouTube har jo for eksempel deres helt eget optagelsesprogram, jo. Jamen, jeg bruger Streamlabs. Ja, god idé. OBS, det er ikke så godt. Jeg kører. Ja, bare fyld den langt. Jeg skal nok være på den. Den er næsten inde. Øj, hvor nederen. Fuck, det er ærgerligt. Den sidder op i krydset, den der. Så bare forlænge den. Den er der. Måns? Ja. Så. Nice. Ja, ja, den er skide god, den der. Han har den. Den har han? Nå. Ja. Ja, jeg kører det modsat for at tage boost. Godt lavet ham, ja. Hvad er det, du tænkte, jeg gør nu? Jeg har den der. Jeg sluger bare boost. Jeg kører igen. Jeg tog en. Nej, jeg er den anden. Nej. Fuck, de der, når jeg skyder dem, fuck, de ligger godt. Skynd dig. Ah, han har den. Har du den? Kan du ramme igen? Nice. Bye. Kom. Så er der en skid. Nice. Signoretta. Du skal tænke på, at han sidder og spiller på tastatur mus. Det er ikke vildt. Ja, hallo. Jeg er for sig også okay god på tastatur mus. Ej, den... Hallo. Jeg prøver lige. Skal jeg også? Jeg ser for selv, om du prøver. Jeg tør. Jeg spiller på tastaturmus lige nu. Ja. Oh shit. Den er inde, den der. Nej, den er ikke engang. Jeg er der sgu da. Let's go. Du har? Joink. Der kommer ikke så meget teknisk play fra min side af. Let's go! Det gjorde du ikke lige med tastaturmus, det der. Jo, prøv at gå ind. Jo, hvis du kigger på min stream, så jo. Ej. Kig på min stream, hvis det nu er. Shit, ja. Jeg kan nemt blive tastaturspiller. Hold dig nu bare til det, du er bedst, ja, du. Jamen, jeg tror næsten, jeg er lige god. Jo. Jeg har spillet det. Jeg spillede det, der lå i, hvad hedder det, lem. Det siger de fleste. Siger de fleste det? Ja, sgu da. Det var sgu mærkeligt. Men jeg vil stadigvæk ved med, at jeg er bedre end dig, så. Altså, Airpjulen, det sidste, jeg spillede det, det var da... Da Fortnite sådan rigtig kom ud, der stoppede jeg at se. Vi første dag. Spiller du stadigvæk på tastaturmus? Ja, hvad? Mhm. Ja. Det gør jeg også. Skal jeg lige prøve, så se om jeg kan ødelægge dem på controller fuldstændig. Magnus? Så, jeg ligger den lige af til. Det er on. Vi spiller altså lige på tastaturkontroller igen, hvis de må ikke score. Nej. Jeg er søster. Ja. Har du? Jeg har en svaghed for piger med langt løsår. Jeg skal nok tage den. Nej, jeg har den. Ja, altså assist. Ja. Ej, noget, han er meget mere blød. Nice skud. Nice. Jeg gad godt, du kunne gå på den der, men... Nå, jeg troede lige, du tog mål. Jeg troede lige.
fandme altså på. Nej, han bruger ikke modder. Hvad for noget? Det der mod der. Pakkes mod? Ja. Ja, gør sgu da. Bruger du det lige nu? Altså, jeg henter ikke alle de der items ned. Henter dem ned? Hvad mener du? Ja, altså, jeg henter ikke alle de der items inden fra... Du kan jo hente alle de der spørre items eller sådan noget. Jeg bruger items nu. Se. 52. Bare kør igen. Bare en til. Nora, har du mange gode items? Mig? Ja. Jeg lorter items. Jeg bruger det ikke, så. De skal ikke have lov til at få revanches. De skal ikke have til revanches, de skal hjem. Det lyder lidt træls. De skal ikke integreres, de skal udelukkes. De skal ikke integreres, de skal udelukkes. Faked! What a shit. Jamen det er sgu da fake, mand. Hvad mener du? Hov, undskyld. You got du... Jeg er ikke nok. Jo, Henk, der er mål. Der er mål. Nej, man, så har du den? Nej. Nej, det er ligesom sidste kamp. De får lige et mål, og så... I kæft, jeg tager. Laura, du vil ikke være med til Trio World Cup med mig og Magnus? Ja. Vil du gerne det? Ja, ja. Okay, nice. Han er, jeg tror endda, han er bedre end Sepp, ham her. Ja, du er bedre end ham, der Sebastian, tror du? Men jeg tror, Sebastian har spillet lidt flere, Worlds. Du har? Altså, jeg har... Sepp, han er gerne død til World Cup, og, men han er bare ikke... Han hjemme ved dem, der kører de jo ikke på internet. Han har jo det data der. Ja. Og der, hvad hedder det, han har ikke mere af det. Eller han har ikke for meget af det, så han sparer på det. Så han kan ikke spille i dag, eller hvad? Njet. Nå, den havde jeg ikke, den der. Så. Og alle de næste, hvad hedder det, turneringer, der kommer, den kan han sgu heller ikke spille. Det kan jeg... Der er nogle af dem kan jeg heller ikke spille, fordi der er på ferie. Træls. Så kan Magnus måske bare være med der. Det starter klokken 7, den er World Cup. Tror du, vi har spist der, Magnus? Jeg tror, vi spiser ved sådan 8 til, men ellers er det sgu meget heldigt. Jeg kan prøve lige at høre bagefter den her kamp. Men det er sgu bare... Der skal ikke ske det, som der skete med Nora sidst. Ja, sidst vi spillede en 3-World Cup, der skulle Nora ned og spise, og der, hvad hedder det, og vi var sådan set næsten kvalt, hvis han ikke havde livet. Hvis du sagde, at vi kvaldede os. Ja, jeg sagde, at vi næsten kvaldede os. Ja. Vi skulle have brugt, hvad, 3 point mere eller sådan noget. Ja. Og en net som boost. Jeg bliver lidt hurtig, altså nej. Don't hit those balls. Na-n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 a. Kæft, jeg lander bare rundt, mand. I skal lige forvente, det er jer to, der skal lave lavvand lige her. Hvorfor? Jeg jander rundt. Jeg har den der. Joink. Så har ham der den der. Så har jeg den der til indover. Nice. Og indover igen. Og så har jeg Norden. Ja, nå, jo! Jeg var lige ved at redde den. Jeg skrider. Du er... Hvad er det der? Hvad er chancen? Jeg kunne lige så godt have reddet den. Ja, det tror jeg... Nej, du skal ikke redde det der. Du skal ikke redde den. Nej. Nøj. Puha.
Fuck dig nederen. Åh, oh, fandme ubehageligt. Men tak for info. Skal du skrue det igen? Nå, nu lægger du den lige ind til mig, ikke? Det er meget ubehageligt for den lille pæ. Det er meget ubehageligt for den lille Sofie. Det er min! Den ligger indover. Okay. Det er mig, Ober. Hey, I får den. Åh, oh, nice ones. Det var så mig, der gjorde det hele, men... Joink. Kan du ramme den igen? Kan du ramme den igen? Joink. Oh! Du fik et flip reset ind på det der, man. Let's go. Flip reset. Nej! Mams, den har du ikke, hva'? Fuck, du spawner. Shit, det tager lang tid for mig at spawne. Det er mit langt lyst hår. Ikke så? Ser du stadigvæk med? Hvad ser han? Og jeg nåede at blokke den der, let's go. Til dig med mig. Nå, så skruer de igen. Den er inde, Magnus! Nej, du skal ikke tage mit boost, mand. Det gør jeg. Ja, så er det også jeg, der skal have den, og jeg har ikke noget boost. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg lever. Jeg undrer mig. Okay, to sek. To sek. Hvor er min mor, hvad tid spiser? Ja, det gør vi. To sek. Morey! Morey! Hallo? Hvad hedder det? Jeg spiser efter klokken 7. Skal det være inden klokken 7? Ja. Det starter klokken 7. Ja, så bliver det lige en lille break der imellem, tror jeg, eller andet tid. Hvor langt, hvad var det til klokken 9, eller hvad? På en halv time. Til klokken 10? Ja, efter 3 timer. Masser af tid. Men så må vi nødt til at gå aggressivt i nogle af gamesene, okay? Ja. Så er de tre sidste games, så tror jeg, vi skal nødt til at gå aggressivt. Ja, det er bare, jeg bliver nødt til at sætte... Vi skal nok sætte en halv time af til det, jeg skal spise eller sådan noget. Ja, præcis. Så skal vi gå aggressivt i de tre sidste games. Ja. Skal vi prøve at tage en competitive? Ja, det er ikke særlig sjovt, det bliver et sport. Eller skal vi tage et rumble? Prøv lige stop. Skal vi tage en rumble? Altså, jeg ligger næsten diamond i rumble. Ja, ja. Rumble? Nej, undskyld, næsten plat. Ja, ja, det gør du også i de andre. Jeg ved ikke, om det er rumble, hvor jeg allerede er plat. Det kan jeg ikke huske. Det tror jeg, det er. Fordi det er nemt at få rank i det. Nora stream you. Altså, vi skal spille World Cup klokken 7 i aften. Mig, Magnus og en af mine gode venner, som hedder Trills. Ja. Nej, må jeg gerne sige dit navn? Mig? Mm. Ja, det er klokken 7. Det kan godt være, at vi går af lige om lidt klokken kvart i 7, så kommer jeg på igen.
gider den så godt. Gå ind, lortepurt! What? Fik jeg ikke målet? What? Nej, det var da mig, der snubste den hen. Man. Jeg er på kick, jeg når næsten og... På kick, jeg når næsten og... Ja, I må gerne se mig spille World Cup. Jeg kommer til at streame hele World Cup. What a save! Men Viggo, vi skal jo spille World Cup. Så den kan, der kan I bare kigge mere. Hvad? Gør det på mig selv? Nice mål. Let's go! Let's get it! Woo! Men, der er nu en, der løftede. Viggo? Det er dejligt, nu. Okay, vi laver pinch, er du klar? Det er lige til dig, Moms. Perfekt. Så er der mål. Over på bundfrag. Jeg ved det. Jeg skal også være spiller med en streamer. Åh, oh, nice. Men... En streamer, så er I sgu da ikke nok. I ikke nok, for det er trio. Og I kunne. Det mener den der. Flag, se til globe. Jeg bliver bombet lidt her. Det er mig for den. Skal jeg lige klæde den bold der? Jeg blev lige lidt Nice, man. Fuck, det er dårligt. Lige nu er I. Altså, I må, jeg starter jo også med at streame i dag, du. Jeg kan ikke engang mærke nogen forskel, når jeg sidder og streamer. Laurits! Magnus, lad mig få den, lad mig få den! Gå væk! Okay, fatter ikke noget? Lad mig få den! Magnus, kom væk! Lævle! Prøv at se der! Det var mig! Nej, det var jeg! Gå væk! Jo, det var Nej, det var jeg. Jo, det var Det var mig, der fyrte den der equipment på, så den fuckede op. Hey, det er mig, der har den der. Okay, hvorfor er det mig, der bliver bombet hele tiden? Fy, du er dårlig. Men hej. Fuck, du er dårlig. Ja, han er fucking skræld, ikke? Nej, dig. Hvorfor er jeg det? Prøv at se, jeg skruer nu. Du er fuldtids. Hvorfor rammer han? Fordi det er sådan nok meningen, han skal. Skønja, hallo! Ja. Jeg ved ikke, om det er op her. What is this? 301, oh my god. Men Viggo, hvad hedder den der streamer? Er det ham, der hjalp dig med din 5M server, eller hvad? Nej, jeg er klar. Kick off mod. Joink. XD. Joink. Nej, jeg skulle ikke. Åh, hvor er det dårligt, det der mand. Ja, han er han. Ja, godmorgen, Lars. Er du født med det? Godmorgen, Magnus. Så. Whoop. Magnus, kør den ind over. Skål, Magnus. Eller måske lort. Er det dunk? Den skal dunk. Åh, pis. Åh, mand. Fuck, det er svært at... Jeg spiller på controller i det her game, og det er meget nemmere. Nej, jeg spiller på... What? Hvordan fik jeg målet? Jo, man skal have over 300 point, før man kan være med i det. Så du kan egentlig ikke spille det. Jeg går på hans hold, mand. Jeg går på hans hold. Så kører vi 2 mod 2. Ja, det er fint. Hvad? Sensational goal!
skal du aldrig være med at køre ind, jo. Du er fucking bot. Ja, jeg er bot, ja. Så skubbi. Kom så. Let's go! Hvad fuck? Fuck, du er tæt på score alligevel, Måns. Nej! Måns, Måns, den skal du altså ramme. Let's go. Ja, hvorfor? Let's go! Ja, det får du bare lige. GG. Fuck det er. Hvorfor har han en sugekop? Har de spiller på tastatur mus lige nu lavet. Ja. Nej, Monsen har du hatten. Nice. Oh nej. What a save. Oh. Look too close. 30 seconds left on the clock. Så vælger han at lave selvmål. Så kan jeg altså ikke hjælpe ham. Nej. Nu ønsker du altså dårligt. Må du så få den der væk? Yes. Jeg blev nødt til at blokke den af. Måns, så fik jeg også sådan her. Jeg skal lige... Så er det kun... Han er fucked. Jeg er plat 1, det er 4. Skal vi gå ned og træne lidt? Hvad er det? Hvad er det der? Det tager som det er. Hvordan tager du mig at låne din oplader egentlig?